smule, ja. Usexede produkter til skæld. Skæld er ikke så sexet, Anna. Har jeg skæld? En lille smule, Jeg ja. har også nogle forskellige typer skæld, Anna. Okay. Fordi vi sidder her med Ducret, og de har også nogle lidt specielle navne. Anna, vil du udtale det der? Squanorm, Squanorm. tror jeg. Ja, og hvis man er sådan lidt med at skal stå og sige det, så kan man altså bare kigge hernede. Oily dandruff. Så det er altså den til en fedtet hovedbund. Så har vi den her, som også er Squanorm, men vi læser hernede dry dandruff, altså tør hovedbund med skæld. Og så har vi det sidste produkt til at behandle skæld, hvis det er meget svær skæld, Anna. Og hvis hovedbunden også er rød og irriteret, så er det altså det plejeprodukt, man skal bruge simpelthen til at behandle det med. Men så har vi jo fået behandlet skælden, i hvert fald hvis man læser anmeldelserne på My Beauty Guide-appen, som virkelig siger, at det er ekstremt effektive produkter, det her. Så den her, som man simpelthen vedligeholder hovedbunden med. Ja, okay. sådan så den er i balance. Ja. Så det er altså ikke bare noget med at sige, okay, nu skal den væk, og så går jeg tilbage til at bruge måske alle de produkter, som også har været med til at udtørre hovedbunden. Illusion hedder den. Okay. Kendte du Ducrets skældprodukter? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nej, det er jo ikke nogen, der sådan skriger til himlen. Nej, men det er effektive produkter. Og det synes jeg altså er det vigtigste. Det er det, Ja. bestemt. Så Ducret er måske løsningen til dit skældproblem.